Jeg håber, at denne her grundlovsdag og denne her markering og den valgkamp, vi ser nu, det bliver de sidste, hvor kunst og kulturen ikke har en fremtrædende rolle på dagsordenen. Det er mit naive ønske. Og det kan godt være, at det er naivt. Det kan også godt være, at det er en vision. Men jeg kan godt lide at være naiv. Og jeg kan også godt lide drømme, og jeg kan også godt lide visioner, for de har det med nogle gange at blive til virkelighed. Og hvis de ikke bliver sagt og drømt, og hvis de ikke er der, så er det i hvert fald helt sikkert, at det ikke bliver. Jeg er meget glad for, at der er et parti, og det er jo selvfølgelig dem, som ingen regnede med. Det er nemlig Alternativet, som for så vidt har kulturen rigtig meget med i deres valgkamp. Så det anerkender jeg. Og det vil jeg sige, det er dejligt. Jeg vil også være skuffet, hvis Uffe ikke havde ligesom haft den med hans baggrund. Men forhåbentlig er det et lille signal, som kan inspirere, ikke dunke andre politiske partier i hovedet, men inspirere de andre til, at man godt kan se kulturen på en helt anden måde, som også en form, der kan vækste, inspirere inden for miljø, for klima, for mange af de udfordringer, vi har, inden for sundhed, hvor også kulturen kan spille en væsentlig rolle i at få udviklet et sundhedssystem og behandlingsformer, som er langt mere effektive end dem, vi har i dag. Så for så vidt, så kan kultur og kunst også bruges instrumentelt, og det synes jeg også gerne, det må. Kulturen kan også bruges som en løftestang til en økonomisk vækst indimellem. Vi ser, at kulturelle iværksættere over hele Europa i øjeblikket også er med til at faktisk få nogle vækstrater rundt omkring i EU, så der er også et økonomisk rationale. Og jeg synes, alle rationalerne er rigtig spændende.